I dag var det min sidste biologiteam, og vi lavede Jeopardy og sådan noget. Det var rigtig skægt. Og så lavede min biologilærer sådan en leg på os, som hedder, hvor mange isbjørne er der rundt om isen. Og jeg tænkte, der er nok mange, der laver eksamen lige nu og sådan noget, så jeg kunne lige bruge et lille afbræk. Så derfor leger vi den her leg lige nu. Hvis I vil være med. Okay. Jeg ved ikke lige, hvor godt det fungerer der, fordi jeg ved ikke, hvor godt man kan se den. Men vi prøver lige. Hvor mange isbjørne sidder og venter på mad? 10. Hvor mange isbjørne sidder og venter på mad? 2. Hvor mange isbjørne sidder og venter på mad? Ikke nogen? Hvor mange isbjørne sidder og venter på mad? 4. Hvor mange isbjørne sidder og venter på mad? 4. Hvor mange isbjørne sidder og venter på mad? 2. Hvor mange isbjørne sidder og venter på mad? 10. Hvor mange isbjørne sidder og venter på mad? Ikke nogen. Ikke nogen. Otte. 4. 2. 6. Så kan I lige prøve at regne den ud. Og ellers så må I, ja, skrive en mail til mig, hvis det er. I må ikke sige det til hinanden. I må ikke lade være med at skrive ned i kommentarboksen, det må I ikke. Okay.